Jeg tror det nu. Altså, vi lige vente til at være ihjel, men... Det er det. Ja, Det er verdens vi kan lave en lille smule. Men så er det fandme også ikke. Hvordan var det? Vi drog de 5 vers, og så... Spil du lige... Er det forspil? Ja, det var det. Filmer du, Mini? Ja. Det gør det længe. Ja, okay. Det er godt nok. Morgenstund har guld i mund, for natten Gud vil love. Han lærte os i Jesu navn, som barnet i sin moders favn. Vi alle sødt kan sove. Morgenstund har guld i mund, vi hjælper arbejde hele, som fugle glad i skov og mark. Udflyver med sin morgensang, genfødt vil nattehvile. Morgenstund har guld i mund, og guld betyder glæde, og glædelig er hver en dag, som leves til Guds velbehag. Og men vi måtte græde, gå da frit og vær til sit, og stole på Guds nåde. Der får vi lyst og lykke til at gøre gavn, som Gud det vil, på allerbedste måde. Så fort. Sol opstår og solen går, når den har gjort sin gerning. Udgivet os at skinne så himlen lyser skønt i smuk. I rand for guldterning.